Hej så alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video, hvor vi i dag skal købe alt på Burger Kings menu. Er du sulten, Molle? Næh. Er du sulten, Glenn? Altid. Jeg er faktisk også sulten. Så det er, hvad der skal ske i dag. Vi skal gå ind på Burger King, og så skal vi simpelthen bestille alt, hvad der er, de har på deres menu. Det inkluderer alle burger, alle sodavand, alle fritter, alle dips, alt. Sidste gang, da vi gjorde det her med Sunset, der var vi så tæt på at komme i mål med det hele. Og i dag... gør vi det ikke. Nej, der gør vi det nok heller ikke, fordi der er mere på Burger Kings menu, end der var på Sunset. Men vi prøver, og det vi ikke får spist, det gemmer vi, fordi at sådan noget som burger, det kan man faktisk godt varme op i mikroovnen igen. Det smager ganske udmærket. Så vi siger ready, set, go. Så er vi på vej, og vi har en hel bestillingsliste lige her, som bare er ultra lang. Der er alt i alt 92 ting på Burger Kings menu, og det er uden at regne dips med. Hvad kan du bedst lide fra Burger King, Molle? Jeg ved, de har den der Steakhouse Bacon King. Den er ret foderen. Men jeg føler lidt med Burger King, det er sådan... altså i forhold til McDonald's og sådan set, der er det bare ultra fedt. De har jo fået det der nye noget, hvor de har det der sour cream and onion pulver, man kan putte i de der poser. Ja. Det er lækkert, det smager sygt. Det har jeg også skrevet på, at vi skal have. Jeg tror lige, ambulancen lige skal tankes op en gang. Prøv at vente, det er rigtigt. De har wraps også. Det står ikke inde på deres hjemmeside. Dem har jeg ikke skrevet på menuen. Men ja, dem skal vi også have. Nå, nu kører vi i drive-in, og de bliver nok lidt trætte af os. Jeg håber, de reagerer ligesom sidste gang, hvor det var, vi skulle have en stor order herindefra. Ja. Åh, nej! Hej, jeg har en kæmpe ordre. En kæmpe ordre, ja? Ja, bestående af alt på jeres menu. Alt på menuen? Ja, jeg har en total liste, hvis du vil skrive ind. Ved du hvad, kan du bare komme frem til det første vindue engang? Jo, ved du hvad, det gør jeg. Hej. Jeg har en ordre bestående af alt på menuen. Er det bare en af alle burger? Ja, lige præcis. Jeg har en total liste på det. Vil du bare nævne den der total liste? Ja, det kan jeg godt. Der er Whopper, Double Whopper, Barbecue Whopper, Double Barbecue Whopper, Whopper Cheese, Whopper Bacon og Cheese, Bacon King, og Chicken King, Fish King. Fist King. Og så er der... og det er det hele. Ja. Slet ikke så dyr, som jeg troede. Ja. Med både betjening og alt mad. Ja, vi regner nok med, at vi skal nok vinde en halv time eller sådan noget. Der er heller ikke mere bonk. Tak skal du have. Ja, vi skal nok bare om på en af mærkerne dem. I orden. Selv tak. Prøv lige at overveje den her kvittering. Der bare fortsætter og fortsætter. Okay, jeg udfordrer dig. Ja. For det der tatoveret. På dine ben. Sten, saks, papir, hvem du får den? Ej. 1-10 på, du får den. 1-4 på, du får den. Så skal du også betale. Satans. Nej, prøv at vente. Aftale. Jeg skal lige til at sige den her, så ja tak til alle dag, den der. Hvorfor kom den flue her ind? Den er med dig nu. Ud. Molle, åbn nu vinduet. Åh, for satan. Luk vinduet. Det her, det er ikke et selskab, nogen fluer vil ind i. Så bare tæsk og løs på alt, hvad den sætter sig på. Der røg GoPro. Hey, maden kommer nu. Hej. Ja, tak. Der fik vi de første 6 poser. Der kommer der mere. Molle? Ja? Kunne du tænke dig en milkshake til turen hjem? Ja. Fordi ellers, de smelter bare. Normalt så plejer vi at vente med at spise noget som helst, til vi kommer hjem. Det er også bare åndssvagt at lade dem her smelte og blive varme. Så kommer den sidste. Og nu tager vi altså også en is. Super mærkeligt at starte med desserten egentlig. Første tjek ned. Nej, og anden tjek. Anden tjek ned. Så håber jeg, de bliver gode. Ja, men det håber vi også. Skal de også spille McDonald's, eller? Nej. Vi skal bare have alt på hele menuen her. Det er godt nok den dyreste, der nogensinde har været på Så har vi simpelthen alt. Og vi fik lige at vide, at det er den største ordre, de nogensinde har haft derinde. Lad os se, kan jeg sådan spangsbjerg noget? Er det sådan noget rød grød med fløde, det her, eller sådan noget? Nej, det er red, ja. Red med fløde. Den hedder rød. Gør den det? Mm. Vi ses derhjemme. Ja, det gør så. Den er god. Det er alt, du kan få på Burger Kings menu. Og hold kæft, hvor er der meget. Minus 3 shakes og 3 is. Ja, for dem har vi spist. Boys, bon appetit. Glenn, hvis du spiser alt det der, ikke, så kaster du op. Ja, det var langt. Igen. Igen. Hold kæft, nogle kedelige fritter, mand. Jeg er allerede med, fordi jeg har drukket en shake og spist en is på vej tilbage. Nuggets, spis. Nå, jeg skal prøve noget af alt det der plantebaseret. Er det dem, der kommer i den her indpakning? Bøf lavet af planter. Det var planterne, der stod formet en bøf.
Altså, det dufter fuldstændig som en burger, men en rigtig bøf. Det er en burger. Hvorfor er den så sygt god? Det ligner seriøst en rigtig bøf, det der. Mm. Øj, det smager sygt godt. Skud ud til Burger Kings plantebaserede burger. Mums. Ej, sådan. Tak. Jeg synes også, det er imponerende. I forhold til McDonald's og Sunsets burger, der mætter Burger King altså bare helt vildt. Hvad er det her for en pose? Det er posen med alt, hvad jeg ikke lige kan lide til burger. Her kommer burgerflippet. Pisse. Så, nu får vi besøg af en, der kan hjælpe os af med nogle burger. To. Af to. Hej. Hej venter. Hej. Og en apple juice. Værsgo at tage noget at spise. Jeg skal ikke have mere. Jeg har spist en burger. Det var rigeligt. Tag hvad I har lyst til. Det er stadig varmt. Stort set det hele. Må vi tage alt hvad vi har lyst til? Jo. Ja, bare tage. Nu skal jeg smage en æblekage. Yeah. Er nogen der har været fritter med ristet løg? Det ligner dem sammen lige på en pølsemix. Glem nu, du er værd til, du er vant til større løg i munden. Kom nu. Okay, lille challenge. Dyp den i sovs først. Og så siger jeg det ikke engang. De her, de smager røvgodt varme, men kolde er de fandme ikke gode. Det bedste for bøfsamhæs, ikke? Det er de der rest løg, når de skal ud igen. Lige over til Søren. Nej. Hvad med, at vi lige tager 10 minutters break, og så ser vi ikke lige kan køre et eller andet ned? Jo. Det kan jeg godt. Jeg kører Morten ned, der kører jeg på løbehjulet. Nu er det gået en halv time. Jeg synes, at spørger, er der nogen, der kan have mere? Men det kan du godt. Nej, jeg kan ikke spise, at jeg er bare. Søren, kan du have et eller andet? Ja, det tænker jeg. Jeg kan ikke have mere i hvert fald. Nej, det kan jeg se. Du er lige ude og skide, Glenn. Selvfølgelig kan du det. Ja, du har lige været plads til 6 burger. Inden med den. Den er for helt færdig. Skulle man nappe den, det ser jeg. Jeg har ikke smidt noget ud. Morten og Morten og Christoffer har taget, hvad tog de med? 8 burger? Ja. Nej, var det kun Christoffer? Han tog nok 8 burger. Så er vi dernede på at have 1, 2, 3, 15 burger tilbage. Jeg tror faktisk, vi startede med i omvejen af 40. Skal du have en Glen Special? Altså, jeg spiser ikke det hele, det gør jeg. Men du spiser det halve? Nej, det gør jeg heller. Jeg synes, det er lidt synd, at den gode Glen Special, den går til spil, så jeg synes, du skal spise den. Du skal i hvert fald have halvdelen. Nej, det kan jeg. Halvdelen? Det kan jeg ikke. 14 kroner. Nej. Vi skal have en Glen Special. Hvad starter vi med? Det ser sådan her ud. Skal aldrig have tomater i. Nej, det er ikke mandet. Nej. Hvorfor er der lidt risengrød over det der? Jeg tror faktisk ikke, Glenn ved, hvad en Glen Special er, før han går i gang. Jo. Et svin! En bastard and burger. Ikke det der salat nu, gamle. Ej, der er bacon i. Åh, den dufter helt vildt godt. Den ville jeg have gemt. Ja, det var synd, det fik du sagt lov til den. Knaske Glenn i sig. Det er en Glenn Special. Det er sat mig noget. Og hvad består den af fra bund til top? Den består af en Whopper, en Chicken Queen, ja. Chicken Queen, mollehår, hvidløgs mayo, eller aioli hedder ikke det, jo. Og chili mayo. Det passer lige med luften. Ja. Det er bare lige tape. Og det er stort tape over, så ved man, at jeg er lidt special. Ej, gud, hvad er det for en gourmetbøtte, du har fået der? Ej, jeg tror, det er en Glen Special, faktisk. Ah, har vi fået en Glen Special? Ja, på menuen. Okay. Ej, det ser lækkert. Ej, en grease. Nej, hvad er det? 8 brød og 19 bøffer. Ja, og en liter mayo. Og kylling. Og kylling. Okay, ja, fint. Ja, okay. Lad os se, hvad smager den af. Kan Glenn gav højt? Selvfølgelig kan han det. Okay, hvordan kunne du det der? Det er fandme god. Så kan du godt have resten. Klask. Jeg kan lige så godt sige noget. Jeg kan simpelthen ikke have mere. Jeg har også mere værter. Og nu ser jeg altså lige helle for de her 3-5, kan jeg godt tænke mig at gemme. Det var alt for den her video. Yeah. Kunne I tænke jer at se, at vi gør det med et eller andet nyt sted, så skriv lige, hvor det skal være fra, fordi vi begynder at løbe tør for options. Skriv hernede i kommentaren, hvad der skal ske næste gang. Husk at smide et like, hvis I ikke gjorde det forvejen. Abonner på min kanal, Aubergine. Abonner på kanalen, hvis I ikke gjorde det forvejen, og gør det samme på Morten's kanal. Og så ses vi igen i min næste video. Og indtil da, så peace! Hvad er det? Hold da kæft, mand!